Når man køber en af vores minigraver, så følger der noget værktøj med. Og det er jo bare, kan man sige, lige til at efterspænde og diverse. Men som sagt, der følger lidt med til vedligeholdelse af maskinen, som også en filtertang, forskellige toppe og lidt af hvert. Men den I nok kommer mest til at bruge, det er den her, der ligger nede i. Selvfølgelig kommer man kun til at bruge den i den omfang, at man også har købt hurtigskifte med til, fordi det er ikke en standard løsning. Det er en tilkøbsløsning. Hvis der ikke er hurtigskifte på, så sidder der en bold igennem der, og en bold igennem der. Og dem skal man så tage ud hver gang, man vil skifte noget. Det bliver man en smule træt af. Ellers så er der sådan et, der sidder på her. Der er kommet en ny version hjem nu her også. Den er hydraulisk, det vil så sige, så går man jo selvfølgelig op for kabinen af, man skifter det. I sådan et tilfælde, hvor man skulle skifte den her, hvor du også har hydraulikslanger på, jamen, så har vi heroppe. Så skal man selvfølgelig huske at tage koblingerne af først. Og det gør man ved at trække tilbage. Der kan ikke undgå, at der kommer hydraulikolie ud. Det er meget svært, at der kommer en lille smule hver gang. Træk tilbage igen for at sætte den i. Sådan der. Som sagt, tag en klude med, hold ind på eller andet. Tag begge slangerne af i det her tilfælde, når man så skal skifte redskabet. Når man så skal have redskabet af, sætter man stangen på her. Der er lige vist til at fint sagt, at man kan sætte den der. Så herude i siden, der sidder sådan en lille en, man kan trække i. Og der kan I faktisk se herinde på indersiden der, hvordan den går ud og flytter en blokering. Så man kan trække ned, og så kan I faktisk se hernede, hvis man filmer dernede fra, hvordan den egentlig slipper. Sådan der. Og det der faktisk er i det nu, det er, at den faktisk er løs. Det vil sige, når jeg så kipper den vej her, så vil skovlen ryge af. De vejer ikke så meget vores skovl, så oftest kan man faktisk nemt sætte den af på med hånden. Men i det her tilfælde, der slipper man altså for at skrive hen og bruge en bold. Have bold ud af ind og møgetræk og det værste på den. Men lige nu, der er den faktisk løs. Som se her, den sidder kun i den forreste, og den kan bare glide ud af her. Så vil man bare vende skovlen sådan her, eller ved jeg trækker til, så ryger den ud. Når man griber den næste, så skubber man den enten ind ved bare håndkraft, eller så tilter man den her ud, og så låser den, og det er man ikke i tvivl om, når den låser, fordi falder den op på plads igen, og så er den låst, og derved sidder den. Så det er kvikskifte, hurtigskifte, som man nævnte skift. Som sagt, man kan få uden, man kan få det med normal hurtigskift her, og så kan man få hydraulisk.